hul her. Wow, prøv lige at komme og se mit hul, Josefine. Josefine, prøv lige at komme og se mit hul. Der er også et hul. Prøv at se, du skal stikke skålen derned, og så grave op. Stik skålen derned igen, og grave op. Vil du grave i mit hul her? Vil du grave i det der hul der, som jeg gravede? Josefine, vil du grave i det her hul? Hun er god til det, hva'? Skålen vender forkert. Ja, fedt. Josefine, prøv at se mit kineserhul. Hvorfor? Prøv at se, hvor langt jeg er nu. Er der et kineshul der? Se mit kineserhul. Er der også en kineserhul? Prøv at se, der er også et her. Altså, der der. Hun har lavet det der hul. Men det er så nok min størrelse. Det er mig, der har lavet det for hende. Hvorfor? Prøv lige at komme og se. Nemo! Tror du ikke, Nemo er tørstig? Så kan han få noget at drikke, når vi kommer hjem. Se, en kineserhul, ja. Har du også en kineshul? Kan du ikke også lige komme og se mit hul? Hvad kan jeg have? Jo, det kan du tro. Se Nemo. Du har 2 kineserhuller. Ja, jeg har gravet den, og så den. Nu er der også noget langt med det. Men jeg er noget længst med det. Den er godt nok stor. Ja. Josefine! Josefine! Hun er lige hen ad graven. Kom og grav i min hul. Ja! Det har jeg nu. Kom og grav det her hul. Der er godt nok støder. Kom Josefine herover og grav. Lige der. Dernede. Dernede. Sådan. Så kan jeg også lige her grave. Morfar, Ja, denne her sten er selvlysende. er den det? Prøv selv at se. Hold da op. Kom op og slås om den. Vel? Det her, det er kridt. Det kan være, at du kan finde nogle sten også, Josefine, hva'? Det her. Det her. Ja, den er fin. Den er godt nok fin. Det er min lysning. Se her. Denne her kan tegne, morfar. Kan den det? Prøv at komme og se. Den kan ikke tegne. Prøv lige at komme. Jeg skal lige få en ordblindslok. Prøv her. Jeg skal lige have fundet en. Nu tager jeg herop. Så nu skal I se løjer. Og dem kunne ikke. Se morfar. Den kan lige tegne, hva'? Er det ikke sjovt og mærkeligt? Jo da, Den skal du passe på for mig. det kan du tro, jeg vil. Prøv at se, jeg har de 2 andre sten. Den putter jeg i lommen. Ja, også. Nimse! Wow! Jeg har lavet. Er det en kineshul, du har lavet? Ja. Tømme en støvle. Er der sand i dem igen? Ja. Altså.